Ja, så drenge, vi starter op i gamet igen, og vi har mødt en fan, som vi gør lidt tit. Ja, okay. Så det, man. Hvad så der? Okay, ja. So we can shine night. Hvad fuck var det for et map, vi skulle spille? Det hedder Chernobyl 2015. Et meget spøjst navn, men ja, vi kører bare. Det var... Se her, fan. Jeg kender altså ikke det map her, dreng. Og piger. Vi tager bare midten. Vi satser på at få kisten lige foran os her. Så ja. Yeah. Der er nogle teams. Jeg har fundet ud af, der er nogle teams med, som der ikke vil nakke mig, som der åbenbart kender mig. Så ja. Yeah. Så det er jo fedt nok på noget. Men det er ulækkert også. Okay, får I mad, så løber vi bare. Jeg ved ikke, de er fan. Godt nok. Vi skal ikke følge efter mig. Det gør de sikkert. Der er et hus herinde. Jeg ved med, der er en kiste lige her. Eller andet. Fuck. Giv mig en kiste. Giv mig en kiste. Yeah, you'll hear me right. Oh my god, han følger efter mig. Det er næstigt. Det er ulækkert. Det er ikke kraftigt. Det er ulækkert. Bøse. Er det ham? Nej, det er det ikke. Jo, er det ikke det? Jo, det er. Men. Lol. Lollipop. Lollipop. Bam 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 bam. De giver mig gear luksus. Dankeschön. Det er sådan lidt blandet. Ej, vi snakker sådan lidt tysk og sådan lidt der. Det er meget hyggeligt. Det er fandme hyggeligt. Shit, der er en anden lige... Dø, motherfucker. Okay. Døde gearet. Det er super, hvis jeg faldet dernede. Jeg kender også lidt de her map, mand. Nu tænker jeg på Virtual, så skal jeg fandme vinde det her game. Virtual power activated. Jeg kan mærke, at vi vinder den her game her. Det her game her. Er det ikke en key? Det er altså lidt fucking... Det er lidt weird, at der er nogen, der følger sådan efter mig. Så ja, nu løber jeg fra dem. Er det ikke en key? Hold kæft nu. Jeg synes, jeg er lidt til grin her. Ej, okay, det var lidt dumt, det her vinter. Det var lidt dumt, hvad fuck kan jeg gøre her? Duk. Okay, det kunne jeg godt gøre. Fino. Ej, det gjorde jeg ikke. Kæft, det er Mongolia. Kæft. Fan, mand. Jeg synes, vi har noget rigtig godt gear, rigtig godt svær her. Jeg synes, de kører med klatten. Men der lyver ikke. Hvorfor kan jeg ikke komme derind? Shit, jeg fik et chok. Klamt. Se her. Der er noget hernede. Der er faktisk sket der. Nej, der er sgu intet hernede. Det er meget fedt, de ikke nakker mig. Shit, ham der nakker jeg. Ej shit, det gør jeg ikke. Væk. Giv mig nogle ting. Tak skal du have. Og stensvær. Tak. Jeg ved ikke hvorfor jeg tager screenshot, når jeg trykker det der. Hvis I ved det, så må I meget gerne skrive det, fordi det er lidt irriterende. Det er bare... Vi cleaner lige ham her. Det sker ikke, det der. No shit! Vi tabte! Drenge, I var rigtig meget... det var fucking kort video, men det er kun lige for lige at lægge en video op til jer. Så ja. Der er ikke noget mere i den her video her, desværre. Hvis I vil se mere af det her survival games, og se hvordan jeg udvikler mig sådan lidt mere på med spillet Minecraft og så videre, man kan give det et like. Hvis vi kommer på 25 likes, så vil jeg bare virkelig blive utrolig glad. Selvfølgelig hvis vi ikke når op på det, så er det stadig fedt, hvis det bare kommer likes og nogle kommentarer. For feedback, det er noget det jeg mest kan bruge. Så ja, tusind tak for at I lige skadede sig med det her korte game her. Endelig give det et like.
Ja. Og der vil være ting, for eksempel til texture pack og sange, jeg har brugt i selve videoen her i baggrunden. Det vil ligge nede i beskrivelsen. Og en lille bitte tekst afdidagtige ting med hvorfor og sådan noget shit. Ja, tusind tak fordi I gad at se med, drenge og piger. Nu kan man ikke se mig. Fuck det. Tusind tak for at I med. Vi ses i næste video. Bye bye.